Hvad I kan se foran jer her, det har været med et lille fritidsprojekt hen over den seneste periode. Og ja, det er jo et lille anlæg, som jeg har stillet sammen. Jeg skal til at skilte ad, og jeg kunne egentlig godt tænke mig at lige lave en lille video af det. Og så i samme omgang, så kan jeg også lige lave det til en arbejdsportfølje, så man kan se, hvad det er for noget, jeg giver mig i kast med. Nå, jeg fandt simpelthen ud af, at anlægget larmer alt for meget under drift til, at man kan høre, hvad jeg siger, så jeg laver lige den her voiceover i stedet for. Så vi laver lige nogle emner, eller sætter den til at lave nogle emner. Det her, det er en lille HMI. Jeg havde ikke plads til den store comfort, jeg også har lavet til det her projekt her. Så jeg havde lige sådan en backup en. Ja, det er en robot, som det her kamera er mountet fast på, så jeg er lidt løbet tør for plads real estate til at have ting på. Så ja, undervejs i produktionen, så bliver emnet bearbejdet. Det bliver simuleret bearbejdet. Det bliver poleret. Det får en eller anden form for behandling. Og så herover så bliver det så skudt over til den her pick and place, hvor den lige får et rigtigt fysisk låg på. Indtil den så til sidst kommer herover til paletering. Hvor der også er noget bearbejdning af en art. Den kommer over til den her mellemposition. Den der hedder nedkøling. Der er de her pladser fra 1 til 5. Hvor den skal have lov til at stå i 20 sekunder, før den ligesom kan komme videre til inspektion. Og det er også det, vi kan se på HMI'en her. Der er den her grafik, som fortæller, om der er gået 20 sekunder. Og hvis der er gået 20 sekunder, jamen så er emnet lov til at komme videre. Og så kommer det over til godkendt. Jeg har valgt, at emnet automatisk bliver godkendt efter 5 sekunder. Igen, fordi der simpelthen ikke er plads til, at jeg kan række ind over og tage emnet fra inspektion. Så der er noget sikkerhedsprotokol, jeg gerne lige vil overholde. Så den godkender egentlig bare alle emner inden for 5 sekunder. Og så kan jeg trykke kassere, hvis jeg gerne vil kassere den med. Og ja, hver palle, det er, for et lag, det er 6 emner, og vi laver 2 lag, så jeg laver lige 5 ekstra af dem her. Vi lavede 7 før. Så bare lige for at lave en hel palle, så laver jeg lige 5 ekstra emner. Ja, og så har jeg den her ekstra kameravinkel, som ikke følger et emne, men bare lige følger hele. Den panorerer lige rundt omkring hele anlægget. Ja, og den her robot her, som kameraet ikke er på, men den der paletterer, det er en Denso-robot, som er programmeret i PackScript. Og PackScript, det er egentlig bare et tekstbaseret program, som minder rigtig meget om C. Ja, og samlet set, der er der cirka fra omkring 80-90 inputs og outputs. Jeg har ikke lige talt det efter. Og den her plade, den har jeg også selv tegnet. Den er tegnet i SolidWorks. Ja, hvis jeg har muligheden for det, så vil jeg gerne tegne kat. Jeg elsker af en eller anden grund rigtig meget at tegne kat. Ligesom det her mount, som kameraet på, det er også tegnet i kat. Ja, det var alt, hvad jeg havde for jer. Tak fordi, at I så med.